og velkommen til denne her video. Lige nu er vi på vej til Rus Tog i Roskilde, så følg med på den her video, det bliver så sjovt. Så er vi der. Ej, så skal vi op, hedder det. Ja, hvor er vi? Der. Så mand. Jeg trykker. Sofia får lov at trykke. Er det ikke på et? Et nu? Jo. Ej, det er minus et. Ja. Og hvad er det, vi starter med i dag? Hvad siger Burger King. Det er det, som er nachos. Så sidder vi lige her på en hyggelig café. Det må vi lige prøve at sige. Vi er bare lige ved at finde ud af, hvad vi skal have at spise. Hvad sagde du til far? Hun sagde, giv mig et kram, far. Så kommer det. Nå. Det var der, det tog ind. Nej, det har jeg ikke. Det far, der aldrig gør skat. Han var ved at snakke med manden, hvor han skulle bestille, ikke? Nej, han kommer ud med lukken. Far vil aldrig ignorere dig, skat. Nu tror jeg, du fantaserer. Ja, det er dejligt at være ude at spise med jer. Jeg kan godt forstå, at I glæder jer til maden kommer. Det gør jeg også. Så er der Cola Zero time. Var det godt? Sofia, nu vågnede Sofia. Hvad sagde du, Malle? Ikke noget. Du skal tænke på, at det bliver meget sværere og sværere, jo ældre man bliver. Så jeg tror, vi lige skal samle op på Malles lektier. Hvorfor får man ikke bare en cola i skolen? Hvad kan du se den her? Ej, vil du bare have en cola i skolen og sidde så der? Ja, du får 12 i at drikke cola. Ja. Ved du den film om dig, Sofie, så? Nu er det Malle til at fortælle om det. Ja. Hvad hed filmen, Malle? Kan du komme med en lille lang forklaring? Frost 2. Hvad hed filmen, Sofie? Frost 2. Frost 2? Nej. Det var, den hed Hjem. Bare Hjem? Ja, bare Hjem. Var det en tegnefilm, Malle, i så i går? Ja. Ja, det var det. Var den god, Sofie, eller synes du, den var lidt sørgelig? Det var lidt. Ja, nu skal vi ikke bare sige din forklaring. Ja, nu er det dig, der skal forklare. Nu er det dig, Malle, der skal forklare, hvad den handler om. Ja. Ja, nu har Sofia snakket hele morgenen. Thomas, det der snifnuk bagved dig, det gad jeg godt have derhjemme. Prøv at se, hvor flot det er, hvordan det blinker. Ja, det er flot. Simpelthen, det er så flot. Ej, må jeg se jer snart, Thomas. Ja, den er bare. Er den god? Jeg tror, det er meget varmt, er det ikke, Malle? Hvad har du valgt, skat? Jeg har valgt en burger. Hvad ser så lækkert ud? Trøffelmajo. Trøffelmajo? Ej, hvor lækkert. Og jeg har valgt en kyllingsalat. Jeg prøver at spise lidt sundere for tiden. Og lidt groft brød til. Jeg synes, det er så lækkert. Så nu sidder vi lige her og hygger os, inden vi skal videre her på Rus Tog og gå og kigge lidt. Det er godt med mad, ikke? Wow, de har ikke taget julepynten med endnu. Hvad, Sofia? Sofia har ondt i ørerne. Må vi se din tablet? Så Sofia har en Panodil inde i munden, der skulle virke. Kom. Så skal vi have en vogn, Malle. Vi skal lige have det stort ind i Føtex. Så er vi klar til at shoppe i Føtex. Er du okay, skat? Godt. 15 kroner, det var billigt. Jeg tror lige, vi tager to. Der er tilbud på servietter, og er der noget, jeg elsker, så er det lys og servietter. Så er det bare lige, hvad for en pakke servietter, jeg skal vælge. Den er der meget sød, den med zebraerne. 10 kroner, det er billigt. De der, de er også meget søde. 10 kroner. Og ej, leopard, de er seje. Vi skal lige have lidt forskellige servietter. Og dem her, synes jeg faktisk også er flotte. Så er der servietter til næste stykke tid. Hvad har du fundet? Jeg har godt fået tyggegummi. Ja. Så tager du det. Jeg håber, det er sukkerfrit. Og det tror jeg, det er. Det er sukkerfrit, tror jeg. Så. Og se nogle flotte blomster, vi har købt. Og masser af sundt.
Ja, vi prøver at spise lidt sundere. Om der er noget til hundebasserne. Om de har de der små ben, skal jeg tænke mere, om der var et eller andet tilbud. Det var sjovt at give dem et eller andet. Ej, det var altså en sød bamse. Hvorhenne? Nå. Nå. Er det til hunden? Ja. Nå. De her kan de altså ikke lide, Sofia. Nej. De kan ikke lide noget, der larmer for meget. Ej, jeg tror ikke, vi skal have noget af det her. Jeg tror, vi går og finder noget legetøj til dig. Ej, det var sød, men de kan ikke lide noget, der larmer hunden. Nej, jeg tænkte på fuglen ude i haven. Majsebolde. Sådan en majsebolde her til vores fugle ude i haven. Det tror jeg er en rigtig god idé. Jeg tror, det er til at putte hundemad i, og så skal de skubbe til bolden, og så får de nogle gange lidt hundemad ud. Jeg ved ikke lige, hvor det ligger henne, Thomas, men vi skal have sølvpapir og fryseposer og affaldsposer. Det ved jeg, vi mangler. Hvis der er Malle, kunne kigge efter det, så kigger mig og Sofia lige på legetøj. Har du ondt i stadigvæk, skat? Ja, det var godt med kylling. Så kan man lave salat af kylling selv. Hallo, skal vi glæde os til legetøj? Jo, det gør vi. Vi skal bare lige se her på bør. Så er vi ved legetøj. Prøv at se den store bamse foran dig. Hold da op, Sofia. Kan du lige gå til siden, skat? Jeg tror, der er en, der skal forbi. Jeg skubber lige til dig, skat. Sådan. Sofia, hvad er det her? Altså sådan en happy pop. Er det sådan en, der skyder op med noget konfetti? Ja. Eller vi skal ikke have mere konfetti? Jamen, der er sådan noget med konfetti. Okay, ikke mere med konfetti, nytårskonfetti. Så er der en sminkedukke. Det er nok alt muligt, der er på tilbud her. Der er jo rigtig mange ting på tilbud nu. Det er jo altid sjovt at finde noget på tilbud. Og jeg er sikker på, at Sofia, hun er ved at kigge efter noget, hun godt kunne tænke sig. Sofia, vil du lige se, hvad dukken kan, om den kan græde her? Babydukken, Sofia. Der er en babyduk. Kan den sige noget? Jeg ved ikke, hvor jeg skal tage. Nå, der er ikke flere lol surprise i, skat. De er revet væk her op til jul. Alt er revet væk. Nå, du har bare så meget Barbie, skat. Vi kan også prøve at gå i Fætter BR. Okay. I har også lige fået mange ting i julegave, ikke? Og prøv at se den tryllestav. Med frost. Den er flot. Ej, den er flot, Sofia. Hvad kan den, Sofia? Wow. Hej. Det var godt, tak. Vi kigger lige på legetøj. Under, Sofia. Er det mikrofon? Nå, dem har du så mange af, skat. Nej, det er ikke en mikrofon. Hvad er det så? Det ligner en mikrofon. Nå, det er måske sådan en scepter, eller? Ej, der er en symaskine, Malle. Så man er god til at sy. Og en hest. Der er en symaskine her, Sofia. Nå, kan du godt finde på ud at sy med den der? Tror du det? Ej, hvad med sådan en her, Sofia? Nej, tak. Er det ikke sådan til at synge med? Det er sådan til at synge med, Sofia. Den her tager jeg. Det var også en fin lille ting. Sofia har fundet en fin lille ting. Var det godt vælge to, eller? Om hun har fundet sådan en lille en her med to æg. Hvad har du fundet, Malle? Mor, det må du gerne. Men far har altså fundet en stor en, Sofia. Hun har besluttet sig. Nå, hvad koster den, Malle? Malle, hun elsker bamser. Det er lidt dyrt nok, hvis den koster så meget. Er der ikke sådan en, hvor man kan blive ved? Jo, det kan godt være. Koster 150.
150. Er den på tilbud, Thomas? Ja. Hvis den er på tilbud, så må du godt få den. Den er altså også sød. Ej, den er nuttet. Hvad hedder den, Malle? Nå, er det fordi, den ligner Carla? Carla? Ja, jeg tror, det er fordi, den ligner Carla. Sofia, hun, hvad var det? Sofia valgte to af dem her. To Hachimaus. Hvor er den anden? Den der... Det er et godt spørgsmål. Sofia, den der anden, der var i den her, den lignede lidt Nadia Brea. Kan du ikke tage to her? Nå, den er lige der, Thomas. Og du er tilfreds med dit, Sofia? Ja. Det var godt. Skal vi så ikke se at komme ud? Nu er jeg også ikke kommet hjem. Aha! Ja. Så, nej, pigerne vil lige ind og lege Abeland. Nå ja. Hvad var det, det hed? Fordi så kan de løbe ind. Jungleskoven der, ja. Jungleskoven, så kan jeg lige løbe ind og købe en kalender. Vi mangler en kalender for det nye år. Ja. Nu er jeg lige gået alene ned i en bogforretning, fordi jeg prøver at finde en kalender for 2020. Så, og jeg har lige set en madkasse med en lille havfru på, som jeg også overvejer at købe til Malle og Fia. De er inde og lege noget, der hedder Djunglelej, tror jeg det hedder, her på Aarhus Torv, hvor Thomas lige holder øje med dem imens. Den her havde det sidste år, så jeg er lidt i tvivl, om det skal være denne her kalender igen, eller denne her ord. Familiekalender. Det ser også meget fint ud. Men der er også den, der hedder Støt brysterne. Og det var måske en meget god idé, når min mor, hun har haft kræft. Så er det måske en meget god idé at støtte brysterne og så købe denne her kalender. Jeg vil hellere give lidt ekstra og så støtte et godt formål. Jeg køber altså den her kalender. Det gør jeg. Alt det her topmodel, det er jo noget af Malle og Fias yndlingslegetøj eller legetøj. Det er i hvert fald deres yndlingsting. Jeg tænker på at købe nogle nye blyanter til dem. Fordi jeg ved, de mangler nogle blyanter til deres penalhus. Jeg vil altså lige åbne den her for at sikre mig, at det her det er en blyant. Det tror jeg, det er. Det er blyanter. Ej, så skal de have sådan en pakke hver med topmodel. De er flotte. Nå, så skal de i hvert fald have... Det tager vi sådan en til. Så de har nogle fine blyanter, når de starter skole igen. Og så tror jeg, at jeg går op, og så tager jeg den madkasse, jeg så med den lille havfru på, til dem begge to. Ej, den er altså også sød, den her. Ej, hvad den sød. Hvad koster den? 80 kroner. Ej, det er altså lidt for dyrt. Jeg nøjes med de her to. Og den her kalenderstøt brysterne. Og min mor, som sagt, har brystkræft, så derfor vil jeg rigtig gerne støtte brysterne. Jeg støtter alt, hvad jeg kan, alle vejen, fordi det synes jeg er vigtigt. Det var her, jeg så den her madkasse. Jeg synes simpelthen var så sød, så jeg tror, jeg kører sådan en til Malle og Fia. Jeg kan lige prøve at åbne den en gang, så kan jeg se, hvis jeg kan. Sådan her ser den ud nede i, så der er en lille gaffel og lidt til frugt og grønt. Jeg synes, det er super fint. Så værsgo, Malle, hvad er det? Og du skal i skole igen. Værsgo, Sofia. Tak. Og så synes jeg, I maler nogle nye blyanter. Værsgo, Sofia. Jeg synes, tak. De var så flotte til penalen. Så... Er det topmodel? Her, Malle. Det er topmodel. Jeg synes, det er flot, ikke? Så vil vi slutte denne her video af. Det var en super hyggelig dag på Aarhus Torv, og Thomas er lige over med vognen, og pigerne er lige ved at pakke deres legetøj op. Kan I sige tak, fordi I så med? Ja, tak, fordi I så med. Hej.